Hej og velkommen. I den her video vil jeg ganske kort gennemgå Nikon CLS system. CLS det står for Creative Lighting System, som er Nikons måde at kontrollere flere flashenheder på. Det vil sige, at man kan bruge flere flashenheder til at lægge lys på emner, f.eks. portrætter. Jeg vil gennemgå kort menusystemet, hvordan man sætter det op og hvad det reelt kan bruges til. Men følg med. Men CLS, som jeg sagde, var Nikons Creating Light System. Jeg vil starte med lige at fortælle det mest essentielle om CLS. Den måde, det fungerer på, er, at flashenheden sender nogle preflash, som styrer nabogrupperne, som jeg vil komme ind på lige om lidt. Man kan styre CLS, altså styre sine slaveflasher, fra Nikons almindelige kameraer. Det med pop-up flash, der er faktisk en enhed, som jeg styrer. Jeg bruger dog altid en stor flash-enhed til at styre de andre enheder. Det vigtige er, når der er præflash, det er, at de kan se hinanden. Det, man skal være opmærksom på, det er herude på siden. Der er der en lille sensor der, og det er simpelthen den, der opfanger signalerne fra de andre flash. Og det skal man huske, at det skal være synligt for hinanden. Hvis vi kigger på den her flash, som er... jeg har sat op som master flash. Nu skal vi lige have standbyen fra. Sådan der. Så har vi en række bogstaver herover. Øverst M, og så har vi A, B og C. M, det er master flashen. Det er selve enheden her. A, B og C er forskellige grupper. Det vil sige, gruppe A kan være den ene flash, gruppe B kan være den anden flash, og gruppe C kan være en tredje flash. Hvis der står 3 prikker, eller 3 streger, ud fra der, det betyder, at enheden er slået fra. For masterens betydning vil det sige, at den stadigvæk vil give de her præflash, men den vil ikke lave nogen udladning, som har nogen betydning. Hvis jeg trykker på mode, nu står den så på TTL, så vil den lave igennem en normal lysmåling, True the Lens, står TTL for. Så kan jeg så skrue op og ned for det, kompensere plus og minus. Der bruger jeg selektorknappen her, plus og minus. Hvis jeg trykker på mode igen, så kommer vi over på manuel. Så kan jeg styre flashens udladning fuldstændig manuelt, skrue op og ned. A-gruppen kunne for eksempel være et, hvis man skulle lave et portræt. Det kunne være hovedlyset. Det kan jeg vælge at styre med TTL. Jeg kan også vælge at styre det med manuelt. Simpelthen fuldstændig uafhængig af hovedflashen. Det smarte er, at ved at styre det her på den her flash, så behøver jeg ikke, hvis ikke mit flash giver for meget lys, så behøver jeg ikke at gå hen og skrue op og ned for flashen. Jeg kan klare det hele fra kameraet. Hvis nu vi har et portræt, og vi vil have noget hårlys på, så kan vi også sætte den. Det kan også være manuelt, det kan også være TTL. Seeren, hvis vi går i tredje lys, kan man sætte til noget andet. Man kan også, når man arbejder, sige, ej, den skal jeg alligevel ikke bruge, og så slår man den fra. Det næste, vi skal kigge på, er heroppe. CH står for channels. Hvis nu man er flere fotografer, der fotograferer med CLS-systemet, så er channelsene vigtige, så man ikke trigger hinandens flash. Der er 4 channels. Og det er vigtigt, at ens slaveenheder, selvom de står i forskellige grupper A, B eller C, stadigvæk kører på den samme channel, for eksempel 1. Så det her, det var ganske kort om, hvordan jeg sætter min master flash op. Jeg skal dog lige vise, at ud fra normalt, der ser ens flash-enhed sådan her ud. For eksempel, hvis den er i TTL. Sådan der. Hvis man har den på huset normalt. Skal man skifte den over hver master, så holder man den midterste selektorknap inde. Så får man det her valg. Så står der en lille pil ud for off. Så trykker man her. Og skubber den ned på master. Sådan der. Hvis vi kigger på remoten, der går du så ind samme sted og sætter den op som remote. Jeg har gjort den anden flash klar. Her. Den står på remote. Hvis vi kigger på den heroppe, kan man først vælge channel. Den skal jo selvfølgelig stå på den samme channel, som ens masterflash står på.
Det næste, man skal vælge, det er jo, hvilken gruppe det skal være, A, B eller C. Når man har gjort det og sikret sig, at der er fri bane, så den kan se præflaschen, så kan man styre resten fra hovedflaschen. Det er ganske, ganske simpelt at arbejde med, og det er super, super nemt. Men det var en ganske kort gennemgang af, hvordan man sætter systemet op til at køre CLS eller bruge Nikon CLS-system på SP800. Så tak for denne gang.